Nu behøver du ikke længere lede forgæves efter din yndlingsvin i supermarkedet. Golden Wine sælger vin på nettet og tilbyder spændende vine fra blandt andet Canada, Chile, Frankrig og Østrig. Hos Golden Wine betaler du ikke for dyre mellemled, og bliver du VIP-medlem, er priserne ekstra gode. Se vores store udvalg og bestil allerede i dag på www.goldenwine.eu.